Deportation af Europas jøder under 2. verdenskrig. Problemstilling. Hvad var deportation? Hvorfra kom deportationerne? Hvordan foregik deportationerne af Europas jøder? Hvem var indblandet politisk i deportationerne? Hvorfor deporterede man Europas jøder? Hvilke konsekvenser havde samt har disse deportationer af Europas jøder fået? Og konklusionen af disse deportationer. Hvad var deportation? Det var en tvangsmæssig flytning af jøderne i Europa under 2. verdenskrig, enten til et andet land eller en anden del af landet. Det skete fordi, at tyskerne følte sig truet af dem og så dem som deres fjender. For at rydde dem af vejen, deporterede, altså flyttede man jøderne til ghettoer samt koncentrationslejre eller udrydningslejre for at komme af med dem. Hvorfra kom deportationerne? De jøder, som blev deporteret under 2. verdenskrig, kom fra hele Europa. Både Tyskland, de besatte lande og de allierede lande, som var med Tyskland. Deportationernes store omfang kan forklares med følgende udvalgte tal fra Folkedrab.dk's egen hjemmeside, som der viser, at der blev flyttet 75.000 franske jøder, 100.000 hollandske jøder, 25.000 belgiske jøder, 40.000 jøder fra Saloniki i Grækenland, 8.000 jøder fra Norditalien, 11.000 bulgarske jøder, 50.000 tyske jøder, 440.000 ungarske jøder og 7.000 katolske jøder. Hvordan foregik deportation af Europas jøder? Deportationerne foregik under umenneskelige forhold, ofte i lukkede vogne, som var fyldte til bristepunktet, så det var ikke muligt at sidde ned. Oftest var der ikke et toilet i vognen. Hvis man var heldig, var der en spand i hjørnet. Derfor måtte jøderne kun medbringe de ejendele, som de selv kunne bære. Der var heller ingen mad eller vand under transporten. Disse deportationer, altså flytninger af jøderne, varierede i transporttid, alt efter hvor man skulle hen. Under transporten var jøderne som regel udsat for enten brændende sol eller vinterkulde. Derfor døde mange under deportationerne. Hvem var indblandet politisk i deportationerne? Disse deportationer af Europas jøder krævede, at planlægningen var i orden. Derfor var mange både inden og uden for Tyskland involveret. Dog var det Tysklands centralsikkerhedskontor RSHA, som stod
for den overordnede planlægning, og i samarbejde med det tyske transportministerie og udenrigsministeriet. Materialet samt køreplanerne til transporten sørgede transportministeriet for, imens at koordinationen af transporten var udenrigsministeriets opgave. Hvorfor deporterede man Europas jøder? Fordi at tyskernes menneskesyn var, at de skulle være den overlegne race over alle andre, og man så den jødiske race som værende den rigeste og farligste, så det fik tyskerne til at se dem som deres fjender. Man undertrykte dem og ønskede først at få dem til at udvandre, men i det at det ikke lykkedes, tog det en anden drejning, og jødepolitikken blev forstærket, og man begyndte at deportere jøderne til lejre for at skaffe sig af med dem. Dette blev til folkedrabet på 6 millioner dræbte jøder i årene 1941 til 1945. Hvilke konsekvenser havde eller har disse deportationer fået? Det har fået de konsekvenser, at mange jødiske familier gik i opløsning på grund af deportationerne til de forskellige lejre. Det gjorde også, at efter befrielsen af lejrene opstod problemet, at Sovjetunionen frygtede, at de deporterede ville flytte hjem, som er forståeligt. Bare i 1948 fik de forbud derimod. Dermed skulle de se sig fanget i det land, som tyskerne havde deporteret dem til. Oven i det skulle de se sig som særdeporterede, og hvis man lavede flugtforsøg, ville det straffes med fængsel. Derfor har det gjort, at folk fra deportationernes efterkommere stadig lever i de områder, som deres forældre blev forflyttet til. Konsekvensen var, at efter deportationerne havde mange jøder mistet deres slægt, som man var blevet skilt fra, eller på anden måde deporteret eller anden fra. Derfor har disse forflytninger sat store spor, som jøderne vil være mærket af for altid. Disse tragiske og umenneskelige behandlinger, som de var udsat for under krigen, vil altid blive husket. Det tyder også på, at disse deportationer har efter 2. verdenskrig været med til, at FN eller Europarådet har i 1948 lavet verdenserklæringen om menneskerettigheder, som skal beskytte os som individer og mennesker. Det er derfor, at de massive forbrydelser af de 6 millioner jøder
blev set som en forbrydelse imod menneskeligheden, der defineres som mord, tilintetgørelse, slaveri, deportation eller forfølgelse politisk, racemæssigt eller religiøst grundlag som værende forbrydelserne imod jøderne. Derfor blev mange af de gerningsmænd, som var med til at udføre holocaust, samt deres håndlangere dømt eller henrettet for forbrydelserne imod menneskeligheden i 1945. Sådan endte deportationerne af Europas jøder.